Så hvis du spiller fodbold, basketball eller dyrker en helt tredje idræt, så har du nu en mulighed for at tjene penge til din klubkasse. Plusren er Københavns hurtigst voksende rengøringsvirksomhed, og vi tror selv, at det skyldes, at vi altid er glade, fleksible og gør arbejdet grundigt. Så hvis du kan sætte os i forbindelse med en virksomhed, der mangler rengøring, donerer vi penge til din klubkasse, når aftalen er i hus. Så har du lyst til at blive en superhelt i dine kammeraters øjne, så kontakt os, enten via vores Facebook, plusren.dk, eller via vores e-mailadresse info@plusren.dk. Vi glæder os til at høre fra dig.